Jeg sidder sammen med Roy, en mand på 37 år, og hans 5 børn, den ældste 8 år, den yngste 11 måneder. Vi er i Dulac, som er midt i det sted, hvor orkanen rasede hen over Filippinerne. Det var orkanens øje, der her efterlod et spor af massiv ødelæggelse, der berørte mere end 4 millioner mennesker. Over 1 million huse blev revet væk, ødelagt, de fleste helt ødelagt, nogle delvis. Blandt andet Roy's hus, som blev fuldstændig ødelagt. Han har genopbygget den her interimistiske hytte på pæle efterfølgende, men mangler alt. De har ikke fået mad siden 6. december, i dag er det den 16. december. De mangler tøj, de mangler rent drikkevand, som de ikke har, og de mangler hjælp til at bygge huset op. De har fået hjælp af Mission Øst gennem den presenning, der er hen over huset, så det i hvert fald ikke regner ned om natten, og de kan sove trygt om natten. Men børnene er bange stadigvæk. De har oplevet noget af det værste, man overhovedet kan opleve, nemlig at miste alt på én gang. Roy, han gemte sig under vejen i et rør. Det endte med, han stod med vand til halsen den 8. november. Han overlevede, og hele familien overlevede, men de har brug for hjælp. De har brug for mad, tøj, medicin, rent drikkevand og hjælp til at genopbygge huset. Vi har kun lige startet hjælpen. Vi må frem for alt ikke glemme de stakkels mennesker, over 4 millioner mennesker, som blev offer for den her forfærdelige katastrofe. Der døde over 6.000, men efterladt er der mere end 4 millioner mennesker, der har brug for hjælp. En kæmpe mæssig opgave står foran os de kommende måneder. Tak for den værd støtte.